du er også træt af at skulle have tovværkertaljer frem for at få pudset vinduerne. Træt af folk, der falder i døden, fordi sikkerheden ikke har været i top. Træt af at skulle rydde op på fortovet efterfølgende. Træt af arbejdere, der brokker sig over dårlige arbejdsforhold og for lidt i løn. Man kan tabe sit værktøj, få noget i øjet, komme til skade eller sætte en sko på roden. Alt sammen ting, der trækker fra tiden og i sidste ende effektiviteten. Robotten vil aldrig have disse problemer, da den altid er fastspændt på en skinne. Da robotten med motor vejer under 30 kg i alt, vil den køre meget hurtigt mellem de forskellige etager. Slut med vandspil. Vores nye smarte specialudviklede multiværktøj, der sprøjter vand direkte ind i svampen, og med det perfekt udformede sugehoved, der suger vandet direkte fra roden for et skinnende resultat. Er du våd for en effektiv pudseløsning, foreslår vi dig at kigge nærmere på Window Robo Inc. Window Robo Inc. har netop opfundet og produceret deres nye robot, Bird Shit Cleaner 3000. En fantastisk robotløsning, der effektiviserer din vinduespudsning og sikrer en lav omkost for din virksomhed.